alle sammen, velkommen til endnu en dag. Jeg har lige været i bad, og det der hun har sidder så fucking lækkert. Men i hvert fald, jeg skal idræt i dag. Vent da. Jeg skal idræt i dag, så jeg skal også pakke min idrætstøj. Så ja. Jeg har simpelthen bare kommet ind til. Okay, så hvad siger alle sammen? Nu har jeg simpelthen fået tøj på. Så det er bare pisse fedt. Den her gang er der faktisk fuld yoghurt. Og fuld havregryn, så det er bare pisse fedt. Så jeg tænker mig, at jeg skal spise noget morgenmad nu. Okay, YouTube, så nu skal jeg bare pakke mit idrætstøj. Det gør jeg til. Det der, og så et håndklæde og to og min sko, så ja. Hvad så, YouTube? Jeg står her sammen med Mads. Jeg er 100% klar, det er Mads også. Vi står og venter på to andre, der skal komme. Så ja. Hvad så, alle sammen? Nu er vi simpelthen kommet herop i skolen, her står musikommen. Den ryster faktisk. Nu er Antonsen, og her så Oliver Olsen. Jeg vil så gerne subscribe. Oliver. Ja. Subscribe. Ja, okay. Men ja, det er jo egentlig bare pisse fedt. Se min blog. Ja. Okay, så hvad så alle sammen lige nu, så har vi frikvarter. Så det er jo egentlig pisse fedt. Tip pause, det er den første. Men hvad så, det er jo pisse fedt. Så lige nu så har vi 12 frikvarter, vi har lige haft historie. Så ja, det er det længste frikvarter. Så ja. Okay, så hvad så alle sammen, nu går vi simpelthen her. På vej hjem af, så det er jo egentlig ganske udmærket. Så ja, og vi er fri, så vi er bare mega heldige. Okay, så hvad så alle sammen, nu er jeg simpelthen kommet hjem. Det har været et stykke tid nu faktisk. Men nu skal jeg med hjem her, man. Jeg sætter den lige til at uploade her. Jeg lige sat en video der, upload, man. Men i hvert fald, så ved jeg ikke, hvad skal vi nu, Mustafa? Chill. Vi skal chill og spille håndbold, man. Så det er jo, jeg skal jo også til håndboldtræning her senere i dag. Hey. Det er jo egentlig udmærket. Okay, så nu har jeg simpelthen været til håndboldtræning, og det var bare pisse fedt. Så ja. Okay, så hvad så alle sammen lige nu, så står jeg herude. Jeg skal til at vores tænder, der er nemlig svært imod Danmark lige nu. Så den kamp skal jeg da se, men jeg runder vloggen af nu. Så ja, vi ses morgen. Hej.